Så er der givet startsignal til Lundemarkgårds Hokus Pokus og Trine Dahlin. Med på banen skal vi have start nummer 4, Sigrid Kammer Køhl, og start nummer 5, Astrid Elisabeth Køhl. Og uden for banen er det start nummer 6, Lena Christensen, der skal holde sig klar. Nicoline Andersen og Celia Skovlø sluttede opspringning fejlfri til tiden 32,02. Så er der givet startsignal til start nummer 4, det er Sigrid Kammer Køhl og Kristals Pifru. Med på banen skal vi have start nummer 5, Astrid Elisabeth Køhl, og start nummer 6, Lena Christensen. Uden for banen er det start nummer 9. Start nummer 7, Josefine Juhl Sundsdal, der skal holde sig klar. Trine Dahlin og Lundemarkgårds Hokus Pokus slutter opspringningen fejlfri til tiden 35,51.